Nej, krammersjuk. Danske alkoholikere sidder tit på bænken som disse, drikker deres øl, nyder en varm sommerdag. Vi har tænkt os at møde nogle andre drengere. Kom med mig. Det er meget koldt. Den alkoholikerne er stadig. Selvom de ikke er på gaden, så får det til her. Ja, det gør jeg. Det gør jeg i hvert fald. Lægger du den for effekten eller for smagen? Jeg drikker det kommer an på hvad jeg drikker. Hvis jeg drikker øl, så er det mest bare for stemningens skyld. Og hvis det er sprødt, så er det på grund af smagen og effekten, alt efter om jeg drikker det rent, eller man blander det op. Har du nogensinde haft problemer med alkohol? Man kan sige, altså alkohol er roden til alt ondt, hvis du vil gøre det for lidt. Mange gange så får man forstærket selvtillid og sådan nogle ting, så skidt råder folk ud i nogle ekstreme situationer, så lidt har man der prøvet. Du altså har problemer med alkohol i Danmark? Jeg ved ikke, om det er et problem. Jeg synes måske, i forhold til nogle andre ting, som er ulovlige, som ikke skaber lige så meget vold og ballade, så vil jeg sige, så synes jeg, det er sjovt, at alkohol stadig ikke er legalt her på. Synes du, vi skulle have fri hash i Danmark? Ja, det er absolut. Og det er også til jer derude. Direkte. Og ikke så meget til. Albert! Okay! Christmas, Christmas time is near. Time for toys and time for cheer. What the fuck?